Jeg hedder Oscar. Og jeg hedder Lola. Lige nu står vi ude foran Kuben, hvor Frederiksbergdagen bliver skudt i gang med langbordsmiddag og koncerter. Der er noget ølsmagning og noget spisning nedenunder, hvor der er, man har kunnet bestille billetter til det. Og det er meget hurtigt blevet udsolgt, så det har været et hit. Og så har vi fra klokken 7 af her haft musik. Den på brand.